Hej så alle sammen, her er jeg i dag, og i dag der skal vi spille noget med... Hvorfor sidder jeg og fucking vifter med armene, når jeg gør det? Og i dag der skal vi spille noget mere Rainbow Six med Kasper. Just fucking around. Ej, det skal ikke være titlen. Og selvfølgelig skal du være Ash. Ja, fordi jeg fucking elsker hendes... den der AR, eller hvad fuck det er, hun har. Eliminate the terrorists. R4C. Den kan jeg godt lide, den er fucking fed. Den her. Jeg kan godt lide min shotgun. Vel lidt hej at starte optagelsen, det ved jeg ikke, om jeg gjorde. Ja, jeg har startet den. Ja, det var ret noget, hvis du sidder der. Nå, færdig med optagelsen. Fuck, den er ikke optaget. Jeg har virkelig lyst til bare shotgun-style den her dør. Fucking do it. Go, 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 go. Kunne det ikke være fedt? Kunne det ikke være fedt, hvis jeg bare løb ind, og så døde jeg? Fuck you, man, you took my kill. Eller? Modtaget. Jeg kan ikke se en skid på grund af det her fucking iron sights, man. Suicide bomber, nede. Vi går ind herfra. Vi går ind herovre fra. No. Der kom jeg lige til at skyde dig i knolden der. Au, for satan. Det gjorde nillerne eller den der. Han var død. Oh god. Eller? Man ikke hoppe i det her spil her. Jo. Jeg gider bare ikke gå igennem det der larmeri der. Ja, well, who cares? Eller headshot med en shot. Skal du have så mange point? Yep. Ej, det bliver sgu lidt kedeligt at glo på i længden, hvis jeg bare går og gør det her hele dagen. Så jeg gør bare lige så der er sådan en, som man lige kan gå igennem uden at blive fucking slow as fuck. Jeg vil også være med, men jeg er bange for at slå dig. Ja, okay. No. Fuck. What the fuck, jeg troede lige det der var en person der stod der. Hvor der bare en fucking hylde. Nej, det er en hylde. Hvordan fanden kom man derned? Har du ikke prøvet det her map herfra? Nej. Seriøst? Mhm. Der er en trappe herovre. Nå, der. Nå, det er det her, du tror, der var en person. Ja. Sprinklerne til. Fuck. Jeg loader lige op herovre. Det var tæt på. Jeg var så tæt på at dø der. Op 4 eliminated.
fucking die med min M1911, mand. Det er der er the real MVP. Så er de for det. Så får du assist. Det der giver point. Din dumme diller. What the heck? Tough fifi. Ah shit. Au. Hello. Jamen goddag da. Det er så kedeligt alt det her, mand. Smoke grenade. Nej, jeg vil hellere have sådan en der så. Junkyard. Street. Ikke i dag. Eliminate all hostiles. Get your game faces on. This is our first mission. Hvad laver du? Det skriver. Ah. Jeg har lige lagt telefonen. Skal lige huske rigtige knapper på computer. Oh, hello. Hvorfor fuck kunne jeg ikke detect den der? Eller ham der hedder det. Ah shit. Så dør han ikke af alle mine skud. Okay, jeg kommer med ind og hjælper nu. Ja, det er en suicide bomber, der lige skød mig. Det er da sjov med mig, så jeg skal til at tage en suicide bomber helt alene. Han døde. Stabilizing teammate. Han var ikke det. Bankede lige hovedet ind i væggen, mand. Hvor sprang han lige i luften? Okay, en terrorist sprang lige sig selv i luften. Ja, hvad han var suicide bomber. Ja, en slags da i hvert fald. Wow, fuck. Jeg skal lade. Flashbang. Jeg ryk. Ja, det var ikke mig, der kastede den, bare roligt. Her, hvad jeg ved af indtil videre. Nede. Han bare se skuddene fra min shotgun. Prøv at komme herover og kigge. Ligner han boller væggen. Jeg kan ikke se ham. Ja, du kan ikke se ham mere.
Det var fordi han røg over til siden derovre, lige ham bollevæggen. Åh. Og slækkede lidt på den. Fuck! Rasp til at skyde den. Haha. Det er lidt nemmere. Og så skudt hurtigt. Det var sjovt og langsomt. Hvorfor er jeg så langsom? Fordi du har en shotgun, de er altså ikke særlig hurtige. Jeg har ikke engang sprunget noget i luften. Reloading. Du skal ikke stjæle sidste kill. Nej, fuck, what? Fuck dig, mand. That's fucking bullshit. Og du havde ikke engang sigtet på, men det er jo klart, når du har en shotgun, den spreder sig. Det er spredhavl. Spredhavl. Synes man, du skulle se det på min vinkel, det lignede, at det var mig, der skød ham ned. Ja, så siger vi det. Jeg har beviser på det, så haha. Det er også, du har selv lige set. Ja, og de beviser var fucking bullshit. Fordi det fucking lignede, at du overhovedet ikke skød på ham. Skyder et shell, sigter ikke engang på ham, men alligevel så skyder du ham i smadret. Mhm. Jeg er level 15. Jeg elsker det map der, så jeg håber, du kan lide det. Ja. Det vil ikke tage nedefra. Jo. Okay, vi tager nedefra. Jeg har aldrig prøvet at starte derfra, men Ja. så er det at tage op fra og gå nedad. Ja, du plejer op fra og ned. Ja, jeg plejer altid nedefra og op, når det er. Så du tager tagerne først. Just like we practiced. Hvad? Du tager tagerne først. Okay, nu er det bare fucked up, det vi sidder og snakker om. Før der var det sjovt, nu er det bare, ja, okay. Så ødelagde jeg det. Ja. Hvordan kommer man ind i bunden? Det er rigtigt, man skal trykke på en knap for at komme op. Det er rigtigt, jeg har sådan en. Clear of the blast. Der er jeg sgu da glemt, du havde. Jeg går inden i dig. Jeg skyder. Clear the blast area. Reload! Jeg tager her til siden, du går bare lige ud. Hello. Det var fordi jeg stadig bevægede sig. Wow, shit! Det var tæt på det der. Op. Oh shit, bagfra. Du har en liv tilbage, eller? Right, sure. Jeg kan godt give dig mere liv, hvis det er. Altså ved at skyde dig i hovedet og leve dig op igen. Virker det? Ja. Nej, fordi hvis du skyder mig i hovedet, så dør jeg fuldt. Om så skyder dig i foden. Jeg prøver. Ceasefire! 11 liv. 8. 5. 0. Stabilizing. Bare sådan lidt Kæft, nederen. hvor smart egentlig. Ja, men så, ja, det er smart med nederen for mig, for jeg mister points af det. Så har jeg bare givet dem til at lade være med at skyde nogen. Hvordan har du tænkt dig at give mig dem? Hvad med at skyde en person, der er lige foran dig? What the fuck? Jeg kan egentlig også bare få dem tilbage ved at stå og smadre det her net her. Og det er ham der shotgun-dyven, der skød. Shit.
Modtaget. Jeg tror, der er flere herinde. Flere. Det er noget lortetræ, de bruger her, vil jeg sige. For der er sgu ikke nogen, der kan knække det så nemt. Nej. Og det er slet ikke en kvinde. Det er det sygeste diss nogensinde, det der. På video. Ja, lige præcis. Hvor fuck er vi henne lige nu? Jeg er overhovedet ikke med. Vi skal den her Nå, vej. vi er her. Reloading! 200. Det er du bare 2 kills, mand. 300. Op for satan, hvor fuck? Nå, det var dig, der ramte mig. Sorry. Og nu har jeg 22 liv. Der var en eller anden, der sprang i luften. Skal jeg også skyde dig i foran? Nej, det har jeg lyst. Nej. Så mister du også bare points. Præcis. Der er bomber over det hele, kan jeg høre. Wow, shit, ham der er slet ikke opdaget, mand. I'm out! Hey, du stemmer kill det svin. Åh. Hey, Mathias. Det går fucking godt for mig. Og det er det der bomber der. Ah. What? Op Bang. 4 eliminated. Friendly Jeg var mission lige på vej op ad trappen, mand. Fuck dig. Og så springer alt bare i luften bagefter mig. Det skal faktisk med top sige. Hvad? Ikke noget. Au. Eller med et toilet. Aha, jeg skal se på dit toilet. Jeg tror bare, jeg siger det på min måde. Et eller andet med et toilet. Ja, ikke? Jeg er fucking god. Tror du lige, vi skal tage en ekstra kamp? Ja. Ja, let's fucking do it. Ikke den her. Ej, den her, den er faktisk nederen, fordi det er der, hvor der bare, hvor de seriøst komme hver fucking hjørne. Det ville være lidt nemmere, hvis jeg bare trykkede det. eliminate all of the terrorists. Work as a team. Skal vi bare tage det på den anden måde, så bare tage indgangen herover? Ja, den der indgang kan vi selvfølgelig også. Hvad ved du? Og jeg ikke så bomber der. Ja, me too. Vent lidt, der er en med, jeg skyder den lige. Sådan der. Bump med død. I'm out! Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det, men der er sådan en bomber overalt rundt om dig. Jeg er 11 liv tilbage. Han hygger sig bare på væggen. Ja. Hvem hygger sig på væggen? Han bomb. Grinde. Okay, han ligger lige foran mig ved mig. Der er billedet. Ah! Swapping Sorry. Du stjæler du med kill igen? Sorry. Ja, altså. Jeg har en challenge, vi skal prøve. Okay, jeg skal nok lade dig skyde nogen nu. Tak. Ramsud guy. Du vandt ham. Yep. Han lever godt der. Det er det her forkert ud. Nå, og så vælter han ned. Reload! Hvad fuck er det? Det var mig, der skød ned i ham.
Modtaget. Skal vi gå sammen, eller vil du gå ovenpå, så går jeg ned under? Ej, jeg vil gerne gå sammen. Jeg har 11 liv tilbage. Så. Nå, ja, okay. Ja, det kan jeg se. Ja. Og nu kan jeg ikke se en skid. Wow, hvor fuck bliver jeg skudt fra? Fra højre. Hvorfra? Hvorfor kan jeg ikke leve? Nå, jeg skal stå op, eller hvad? Watch my back. Come on, come on, come on, come on, come on. Sådan der. What up, motherfucker? Jeg har kraften glemt at lave om på mine controls stadigvæk. Det skal jeg gøre næste gang, at vi... Kan man egentlig ikke bare gøre det nu, egentlig? Nej. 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 Det er lidt dumt. Åh, shit! Loading bag. Der stod lige ej, hvor klamt. Prøv at tænke over den her. Der står 2 mænd ude på toilettet sammen. Loading bag. Så har vi bare kælderen, vi skal tage os af. Yep. Vil du gå først, så du får nogle kills? Jeg tager en Nå. sjov vej ned. Ja, okay. Så ses vi vel bare dernede. I've got your back. Jeg ved faktisk ikke, hvordan jeg kommer ned. Nå, der. Ja, hvis du skal have nogle kills, så skal det nok være nu, fordi jeg bliver sådan gennemklappet efter. Tag en bump, dit svin. Blast area. What? Den sprang ikke, what the heck? Three hostiles remaining. Åh, satan. Hold kæft, tog du lige 3 ud der, mand? Fire. Ja, okay. 3 træk med en shotgun, ja. Ved du hvad jeg synes der er virkelig fedt ved det her spil her? Prøv at se her. De har gået physics i det, så det er ikke sådan noget, hvor skud bare kan flyve igennem alting. Det flyver rent faktisk igennem på et tidspunkt, og så bliver det stoppet. Nå. Op 4 neutralized. Mission Vi tog en på hver side. Yep. Han gik der amok, ham der, mand. Nå. Hvad tror du, jeg skal til at sige nu, Kasper? Du skal afslutte videoen. Fuck the fuck, jeg er lige oppe i, hvad jeg skulle til at sige. Nå, ja, det var også alt for den her gang. Jeg håber, I nytte videoen. Hvis I har, må rigtig gerne smide et like og subscribe til kanalen. Det hjælper os rigtig meget. Sådan virkelig. Virkelig meget. Virkelig meget. Ja. Virkelig meget. Ja. Så er det eneste, jeg har at sige, det er... Hej hej. Nu sagde du heller ikke noget denne gang. Hej hej. Ja, du skal sige hej hej. Nå, haha. Hej hej.